Jeg bruger pegefingrene som køller. Og de laver nogle skygger her. Måske kan jeg flytte lidt på lyset. Der er stadigvæk skygger. Og jeg, når man spiller på marimba, så slår man meget kort. Men for at man skal kunne se, hvad jeg laver, så lader jeg lige fingrene ligge lidt længere, så man kan følge med. Jeg spiller meget langsomt. Igen. 22 takts pause, dobbeltstreg, 2 takters pause, dobbeltstreg, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Fire takters pause i 3/4. Nu skal vi være her. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Det samme igen. Afsnit. Takters pause, taktskifte, 2 takters pause, takt 91, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Det samme igen, nu med en bedre finger. Fire, en, to, tre, fire. 3/4 stykke. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, og så videre. Og det samme igen.
pause i 4 plus 4 plus 15 takter. Nu er der B for H, så dernede. Det her passer til, eller det er temaet fra Pirates of the Caribbean. Tre takters pause, tre B'er for, 24 takters pause. Nu bruger vi både B for E, B for H og B for E, så de her bliver brugt. Det her passer til sangen, se nu stiger solen af havets skød. 1, 2, 3, 4. Færdig med marimba 1.